Der er sådan fire definerende ting, vi skal holde øje med lige her midtvejs i valgkampen. For det første så skal vi holde øje med det her om Lars Løkke, han begynder at få styr på blå blok igen. Altså før valget troede vi jo, det ligesom alt balladen og alt festen skulle være i rød blok. Man må sige her, i valgkampens første par uger har det været blå blok, der har været intern bal. Og det bliver Lars Løkke simpelthen nødt til at få styr på. Han bliver nødt til at få partierne til at stå sammen om noget, om et fælles projekt, hvis det her det skal virke overbevisende, og hvis han skal prøve at genvinde noget af det momentum, han ikke har i øjeblikket. Så skal han også styre på sit eget parti, for der er altså også ser ud som om, at der er nogen, der går hver sin retning i øjeblikket. Så han skal nødt til at gå i takt. Jamen, der er ved at udvikle sig et drama i blå blok omkring spærregrænsen. Der er i hvert fald en håndfuld små partier på den borgerlige side, som ligger og kæmper om vælgerne. Liberal Alliance nærmer sig spærregrænsen. Vi ser, at kristendemokraterne er ved at gå over spærregrænsen, og vi ser nogle af de andre partier på højrefløjen lige ligge omkring spærregrænsen. Og det vil sige, at lige pludselig så kommer der en debat om, også partierne imellem, hvem skal man stemme på for at undgå stemmespild? Det er ikke nogen nem situation, selvom der er flere af de røde partier, der er i god form og får gode meningsmålinger i øjeblikket. Fordi nu skal man også blive bange for ikke at begå fejl. Der er stadig lang vej til valgdagen. Så nu handler det om i virkeligheden om at prøve at undgå at lave de store fejl. Undgå at komme i modvind. Undgå at have dårlige enkeltsager. Så i virkeligheden kan man sige, altså det ville være, man burde jo næsten føre valgkamp på de danske øer i øjeblikket, hvis man var nogle af de små røde partier. Fordi at derover kan de måske komme ud og møde i virkeligheden, ud og snakke med nogle mennesker, men undgå at komme ind i det der store maskineri, den store kværn, hvor man for alvor kan få håret maskineriet. Jamen noget, vi har tradition for her de sidste par valg, det er jo, at Venstre spiller udlændingekortet. Vi har ikke set dem for alvor gøre det endnu, men spørgsmålet er, med den situation, med det pres, de har i øjeblikket, om det ikke er meget snart, vi vil se, at de for alvor skruer op for udlændingedebatten og for retorikken der. Det spændende bliver så den her gang, hvad det har betydning, at vi har fået stram kurs, og vi har fået Ny Borgerlig, og vi har fået Dansk Folkeparti, som også er presset. Der er altså spørgsmålet, om der overhovedet er så meget energi i udlændingekortet den her gang, som vi har set tidligere. Og spørgsmålet er, om man kan spille det så rent, som Lars Løkke og kompagni har gjort tidligere, eller om det i virkeligheden kan gå hen og eksplodere lidt i hænderne på dem, hvis de spiller det for hårdt.